Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det jo Valentinsdag, og jeg tænker, at i dagens video, så vil jeg filme sådan næsten hele min dag. Både nok, jeg kender min dag, fordi videoen skal jo op i dag, og jeg skal også kunne redigere den. Men det er bare sådan, måske op til eftermiddag, sådan cirka, fordi jeg vil gerne sådan filme små ting, der sker her på Valentinsdag. Sådan at vi ikke bare fejrer det, og vi gør ikke så meget ud af det og sådan noget. Men når I er vant, så peger jeg nogle gange selv. Eller jeg finder i årgøjer. Og gør også bare jet ud af det, så der sker jet. Der er Valentinsagtigt. Også for eksempel, jeg har taget ørering, eller hjerteørering i. Og så har jeg taget en rød trøje på, så det er sådan jet. Kærlighed Valentinsagtigt. For hyggens skyld, så vinde. Og ellers, så sker der måske jet små ting. I dag, der er Valentinsagtigt, som jeg vil filme og vise jer. Eller også bare hygge, og så bare det bare en hyggelig video. Så ja, jeg håber på, at I også får en rigtig god Valentinsdag. I får hygget med, ja, hvem end I nu er sammen med det. I behøver ikke at have en kæreste for at være sammen med nogen på Valentinsdag. Jeg har heller ikke nogen kæreste. Og ja, det er så også min første Valentinsdag efter 2 år. Hvor jeg ikke har haft en kæreste, fordi de andre 2 år, der havde jeg en kæreste, men alligevel, så går vi ikke noget rigtig ud af det andet, end jeg skal have gået ind i vandtiden til dem, og ikke andet. Så, ja. Hvis man ikke har en kæreste, så kan man altid hygge med familien eller venner og alt sådan noget. Vandtidsdagen er ikke om at være sammen med kæresten og sådan noget, og have en kæreste. Det er om at sige til dem, at hun er med, elsker dem, og ja, give dem kærlighed i sin familie og venner og sådan noget. Så jeg husker, hvis du er sinken og derude, og måske synes, at Valentinsdag er jætsvær, så hygge med familien og vennerne i stedet for. Og så få noget hyggeligt ud af det i stedet. Men ellers, så tror jeg bare, at ja, videoen vil starte i sidste ende. Og vi starter dagen. Ja, jeg er næsten lige stået op her for en time siden, så ja, siger jeg. Men jeg kom i gang. Prøv at se, hvor jeg hygger. Jeg har tændt mine 2 lyse. Mit duftlys for Brian, og så ja, min anden gene lysesdag. Og så sidder jeg og ser Valentins videoer. Fordi jeg har en pæste jævnt Valentins videoer i. Og det har jeg faktisk jo med Anne. Højtider, der er på sådan året. Fordi jeg synes, det er meget hyggeligt at se videoer. Ja. I den tradition, som man er i. Og så kommer man også i den stemning. Det er genialt, ikke? Det er jeg også tage sammen. Og ja. Så ser jeg den hjemme med dagen, og så kommer jeg sådan lidt i Valentins stemning. Det er super hyggeligt. Det kan jeg godt anbefale jer derude. Jeg er en pæreste med f.eks. Valentinsdag, jul, nytår, Halloween, sådan noget. Søg på YouTube. Det er en masse YouTubere, som har jagt noget op med det tema. Og så på den vigtigste. Og så se det op til, eller på dagen, eller efter. Og komme i stemning af det. Det er super hyggeligt. Så ja. Og ellers så spinder jeg i. Nu spinder jeg ikke. Men ellers. Ja. Super hyggeligt. Og Valentins hygge. Så har jeg ønsket Anne. Jeg er Valentin på mine sociale medier, både på Instagram, TikTok, Facebook osv. Og nu er Anne mine venner og familie og junior ønsket Gedne Valentin. Så ja, det var meget hyggeligt, og det er også meget sjovt at skrive. Ja, nu har jeg sat mig her igen, men det er fordi jeg har modtaget her for nogle dage siden en pakke fra Brian igen, min trofaste YouTube-følger, eller fan af, hvordan jeg kender det. Og jeg tænkte, at det faktisk passede perfekt til på at åbne den i dag på Valentinsdag, fordi man får nogle gange gaver på Valentinsdag. Og selvom at det sikkert ikke er sådan Valentinsrelateret end at tænke på en måde, så åbner jeg den i dag, fordi jeg havde endda tænkt på at åbne den i en video for sig selv, men så blev det først på mandag. Og Brian vil gerne have, at jeg åbner den her i ferien, så nu åbner jeg den i dag. Den ser sådan her ud. Det er sådan en pakke, han vil selv har jævet hjemmefra, tror jeg. Han har også nogle gange sendt ting
fra en anden sop. Men det får det mest af hvert stik og sådan noget. Så når det er sådan en papæske her, og der står en adresse på, så er det hjemmefra en fremsæt. Yes. Så. En musical. Det er sikkert ikke kort. Og se, hvor sød den er. Den er nærmest vores kat Hugo som kinning. Det er meget sødt, at han gjorde de her hjemmejordkort, som er katte. Så indeni. Så står der, kære Sofie, her er en hende venter. Og så står der stort træ vandtimes hilsen fra mig til dig. Håber, du bliver glad for gaven. Du ønskes en god vinterferie. Kærne hilsen, Brian. Så ja, det er sådan Nina Winter-fæs gave-agtig. Og så her i. Så det første, man kan se, det er sådan de her duftpinde igen. IPT, så har jeg nogle andre duftpinde brugt i brug. Fordi at, ja, jeg synes, det er meget hyggeligt at have sådan nogle. Men nu har han kørt ind igen med vaniljens smag. Og jeg kan se, det fra samme mærke, det er også fra Home. Så jeg kan desværre først bruge den, når jeg bruger den anden op. Jeg ved ikke, om I så den, der jeg viste min lys før, men det er sådan en helt stor bøtte, og den er ikke tom endnu, så ellers papir, og så er der, jeg tror, det er smykker. Jeg ved ikke, om der er noget ind i det papir der. Det er nok ikke. Der er nogle smykker. Vi tager den her først. Oh, den kat, I know. Det er alt for sødt, det er, Brian. Lad os se. Og en dag rød. Det er den der cute, er det ikke? Jeg ved ikke om jeg overhovedet vil passe på min kattehylde. Jeg har for mange katteting. Så må den komme op til min stensamling. End at kunne stande samlingerne, hvis mere. Den er virkelig cute. Så kan jeg se, at der er en masse smykker. Her er der for nogle ringe. Eller ikke ringe. Øreringe, som også med katte. Der er bare gået katte amok, hva'? Prøv at se. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det er sådan virkelig søde katte. Jeg ved ikke, om man kan købe sådan nogle ting her. Er det også sådan Amazon og sådan noget? Nej, jeg ved ikke. Det er også C-Mart. Men de er virkelig søde. Der er jo mange ting her i. Så er nogle ringe igen. Hvis også med katte. Jeg prøver at åbne. Ej no. Hvorfor der er to, ligner jo hinanden. Jeg mener, der skulle være to. Jeg synes, der ligner hinanden på en prik. Men de er også virkelig søde. Hvis jeg kan passe dem, så kunne det være sødt det hver dag. Men det, hvorfor, jeg kan forstå ikke, hvorfor der er to, og mindre var min nye søster for at skære den ene. Men jeg ved bare ikke, om hun kan finde ud af at gå med ring. Så er der, hvad er det her, der armbånd? Eller er det en handskede? Det, jeg tror, det er en handskede. Jeg tror, der er en handskede til. Det var bare gået kunne totalt en kattetema med det hele. Og mange faktisk også synes, armbånd. Det, det kunne faktisk også være fint til hverdag. Det er bare totalt en kattetema, det her. Så mange kattesmukker har jeg, hvis jeg andre har haft. Og så er der en her. Jeg tror, det er en handskede med et kæmpe hjerte. Med en pige og et hjerte. Nej, en pige og en kat. Jeg har jo selvfølgelig rimelig mange handskeder på til hverdag i forvejen, så det ved jeg ikke, om jeg ender med at bruge til hverdag. Men det der er sindssygt sødt. Jeg husker, jeg har skiftet noget med min kustandhandskede, men jeg er også bare ret glad for min kustandhandskede. Og det er selvfølgelig nok til Jep, at jeg går rundt med 5 handskeder. Nu går jeg rundt med 4 i forvejen. Men nu tager jeg en kattetema. Så vi prøver, om jeg kan passe de her ringe. Så jeg forstår stadigvæk ikke, hvorfor der er købt 2. Om det er en fejl, eller om det er meningen, eller om den er til Sabrina, eller hvad. Den er lidt stor. Men så sidder den som nogenlunde. Ja. Det var alt. Og ja, det var ikke helt en kattetema, for den har det nok ikke kat med. Ellers så er det næsten en kattetema med kattesmør, kattegustand, så duft, og så kort. Så tusind tak for det, Brian. Det er næsten alt for galt. Jeg ved ikke engang, hvad det har kostet. Jeg mener, det købte ind på en billig hjemmeside som Amazon og sådan noget. Jeg ved ikke engang, hvor man køber sådan nogle ting der. Når det er købt i. Ja, jeg ved det ikke. Men det er næsten for galt, og det er virkelig sødt. Og jeg tror aldrig, jeg har haft så mange kattesmykker. Og hende ikke sådan af hver ting. Så nu kan jeg have butan samme tema på over det hele. Nå, men jeg kan ikke komme i tanke om mere sådan vandtidens hygge, jeg kan optage. Fordi jeg skal andre sådan praktiske ting her
bagefter, jeg har opgjort det i min video. Fordi jeg jo både skal noget i morgen og på fredag. Så jeg skal nå at gøre nogle ting i dag. Jeg er ikke gået for stresset i morgen eller noget stil. Men det er jo ikke sådan vantinsagtigt, og det tror jeg, han er ikke i, så han synes er spændende at se, for det er sådan en oprydning og sådan noget. Men, så jeg vil slutte videoen af her, og håber på, at de små ting, jeg har filmet og sådan er nok, selvom videoen nok også bliver kort, men pyt med det. Det er men også fair nok nogle gange, at den er kortere. Så hvis du kunne give den her lidt anderledes video, hvor jeg sådan filmede bare sådan små ting, så vil jeg meget gerne like videoen. Og så håber jeg på, at I har en rigtig god vandtidsdag. Og så håber jeg på, at I også går ned og abonnerer til min kanal, støtter mig og kommer rigtig glad. Og vi gør sådan, at du nemmere kan finde videoer og se til mig det første. Og ellers, så kan man altid få trøvet, hvis man ikke kan lide videoer og given, og det er gratis at abonnere. Så hvorfor ikke gør det. Og ellers så må I have en fortsat god dag. Og håber på, at I har haft en god dag indtil videre. Og så håber på, at I sydmænden skal blive snakpæne. Og at I passer på hinanden. Og så håber jeg på, at I nyder jeres vinterferie, hvis I har vinterferie. Og endda også, hvis I er, der er i skolen i dag. Så håber jeg på, at I får en rigtig god valentinsdag i skolen. Måske få fejret den over skolen. Jeg gad faktisk godt prøve at fejre valentinsdag over skolen, fordi det har jeg ikke prøvet for, fordi valentinsdag har altid været i vinterferien for mig. For det meste i hvert fald. Det tror jeg. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet valentinsdag på en skoledag. Så jer, der har efterårs vinterferie i uge 8, I hente, I får jer til at opleve valentinsdag på en skoledag. Så jeg ved ikke, om der er nogen skoler, der går ud af det, men det er meget hyggeligt, fordi så er man sammen med nogen i stedet, for man bare derhjemme. Og måske ikke sådan gør så meget ud af det. Men ja, vi ses på fredag. Fortsæt god dag og rigtig glædelig valentinsdag og rigtig glædelig vinterferie til jer, der har det. Hej hej, vi ses i de bedste. Jeg ønsker jer højt. Hej hej.